Nej, jeg vil ikke have mig. Altså, du er helt vild med. Ja, der er ikke, jeg er ikke vild med. Det er du da. Det er der ikke. Det er altså, du da. Ej, jeg far. Hej. Hvorfor har du den BH på? Det kan jeg godt svare på. Okay, jamen det vil jeg da gerne høre. Hvad er der sket? Glæd dig til Mick Øgendahls nye comedy-serie, Tomgang. It's a not hard. It's a not. It's a not. It's a not hard. It's a not hard.